Velkommen tilbage til FGU's lille træningsvideo, som i dag er en yoga-video. Og jeg har en særlig gæst med i dag, Lise, som I kender som matematiklærer. Og vi skal sammen igennem en stilling, der hedder bjerget. Og den er egentlig ret simpel. Man står med hoftebredde, fødderne i hoftebredde, og så tager man hænderne ude fra kroppen, og så skal man have en ret ryg. Og her skal I forestille jer, at der ligesom er en snor fra rygsøjlen hele vejen op igennem ryggen, som går ud igennem hovedet, og ligesom holder jer strakte i ryggen. Det er den simple udgave. Så kommer der en, der er lidt sværere. Og det er heller ikke altid, den lykkedes for mig. Men prøv at lege med den. Der tager I det ene ben, så ved her om anklen, og fører den ind mod inderlåret. Nu skal jeg lige have balancen. Prøv at fokusere på et punkt, og bliv ved med at kigge på det, så bliver det nemmere at holde balancen. Så kan I måske også samle hænderne foran hjertet. Og hvis I har mod på at udfordre balancen endnu mere, kan man tage hænderne op over hovedet. Det kan godt føles lidt angstprovokerende at stå sådan her, men altså det værste, der kan ske, det er, at jeg falder ned på min fod og står på jorden igen. Så jeg synes, I skal prøve at lege med den. Og nu bliver det rigtig svært, fordi vi skal også lave en vejrtrækningsøvelse. Og den har I måske set før. Det er, hvor vi trækker vejret i en firkant. Og det er der, hvor vi tager en indånding på 4. Og så holder I vejret på 4. Ånder ud på 4. Holder en pause på 4. Og tager en indånding igen. Så jeg går fra en indånding. 1, 2, 3, 4. Holder en pause. 1, 2, 3, 4. Ånder ud. 1, 2, 3, 4. Pause. 1, 2, 3, 4. Og på den måde trækker vi vejret i en firkant. Jeg synes, vi skal prøve at tage 2 sådan vejrtrækningscykluser, mens vi står i den her stilling. Ja. Jeg vil prøve kræfter med den udgave af bjerget, hvor jeg har mit ben oppe. Det kan godt være, at jeg falder ud af den. Det vil jeg slet ikke afvise. Derhjemme kan I også bare tage den. Først jeg viste jer, hvor I står rank på ryggen, og fødderne i hoftebredde og hænderne ud. Yes. Prøv at stille mig sådan her. Yes, og jeg tager hænderne foran hjertet. Og så starter vi med at trække vejret i en firkant. Puster ud. Holder vejret på 4. Trækker vejret ind. Pause. Udånding. Pause. Og indånding. Pause. Udånding. Pause. Og indånding. Godt. Det var dagens afslapningsøvelse. Jeg håber, I er kommet ned i gear. Det er vi. Og vi ses næste gang.